gør jeg nu? Det er fucking svinsk. Low, lag. Spawner Vi vi elsker dig. alle sammen, lag. Nej. Ja. Jeg kan se dig, Nico. Jeg kan se dig. Fuck. Du går da helt i lag. Vehicle disabled. Dyr. Yes! Dyr. Jeg hader altså det med at få den der disabled, og få den aldrig destroyed. Dyr. Det er en rimelig god server, du tænkte det. Nej! Tænk. Hvad? Fuck det der, det er rundt. Nå. Der har jeg den. Varvogn! Det ved ikke, hvis det er svært at kunne finde. Okay, den åbner jeg. Kun røg i bil. Fuck. Find prøver du på, Nico. Springer lige et hus i luft. Det er indtagerne. Okay, er du klar, vi indtager? Vi skal bare have så mange huse som muligt. Ligesom den mig og Nicky vi lavede. Det er sådan, vi prøver bare at holde sådan et hus med en hel runde, og det vandt vi på. Det er fucked skate. Indtager! Okay, det her det er vores base, okay? Nej, men... Du spawner bare på dem. Jeg fik. Spawn bare. Tak. Jeg er lige ved at blive helt skeptisk. Kom, vi skal være klar til, når der er en, der tager tag. Det kan jeg altså ikke. Sniper i det andet hus. Fuck! Hvorfor? Die! Nej, pis. Okay. Bare tage tanken, eller? Nej, vi skal gøre det, som du siger, jo. Jeg skal bare lige have en... Vi skal have vores hus tilbage. Ja. Det er sikkert. Kom. Jeg skal bare lige have min... Fuck, du glemte jeg spawn på dig. Jeg var ikke derinde, jeg døde jo. Men alligevel jeg er tættere på, hvis jeg spawner på dig. Shit, the tank! Fuck, det der, det så jeg. Bare sådan en spawnet tusk godt efter. Jeg kommer for dig, Nico. Get down. Har jeg expo på? Lort. Vi skal nakke den tank. Inden for Nej, Nico. Er du klar til, at vi bliver engineer i næste runde, som vi har launcher? Næste runde, eller bare hedder det, når vi skal... Fucking hjælp mig! Jeg er oppe i huset. Er du det? Er du fucking oppe i huset? Ja. Ej, du kan godt lade være med at respawn, så skal jeg nok lige hoppe ned og redde dig. Er du klar? Nej, det behøver du ikke. Jo. Nå, okay. Der er en, der er på vej op af huset. Surprise, motherfucker! Op det med at holde det. Jeg kommer lige om 10 sekunder. Nå, men det kunne Du jeg er ikke. fandme en spærs. Skal vi have launcher eller C4? Launcher. Launcher. Jeg har taget. Jeg kunne bare ikke finde det fucking våben, jeg skulle bruge. Så tager vi det hus der, hvor vi lige har indtaget, fordi det er det bedste. Okay. Den er jeg. Der er jeg. Fucking 3.
Enemy kill. Ja tak. Endelig foregrip til den her. Nico, har du headset på? Nej, Ja, så giver det sgu også bedre mening. det gider jeg ikke have på lige nu. Kan høre dig i spillet, du skyder. Lol. Nej, sådan ikke. Skrid, Jep. Der er ikke nogen. Der er en sniper heroppe. Tror du ikke, han havde skudt mig, hvis det var? Han er pissering. Jeg stod stille i 5 sekunder, han kunne ikke engang. Indtag! Bygning! Go! Spær. Jep, jeg prøver at holde så længe jeg kan. Ja. Jeg ligger inde i en kasse. Jeg skubber til kassen. Fuck, nice. Jeg lever mig ind i rollen. Pis. Jeg lever mig ind i rollen som kasse. Huset! Get into it, Nico. Det var det tæt på. Infiltrer det ting. Vi ser, om de er deroppe. Jeg går op på. Det går bare, at der er nogen heroppe. Okay, jeg er oppe på øverste. Jeg kommer ned til dig igen. Kill. Fuck, jeg bliver suppressed. Det gør jeg også. Kom og så gå på. Kan jeg gå på, og så skal I finde for noget, vi bliver suget der. Hvor er der en tank? Kill. Jamen, det er ikke tank, ja. Så, for satan der, Nico. Ved du? Der er en sniper. Oppe i det andet hus, der er en sniper. Jeg fik ramt sniperen. Okay, jeg tror, jeg tager en sniper, så har vi en sprungbeacon heroppe. Shit. Okay. Jeg fik ham, men de har lidt ligesom udlagt hele lort der, altså. Det gør ikke noget. Jamen, det så bedre ud før. Vi skifter hus så. Nej. Godt, det er helt fint der. Vi holder bare trapperne så i stedet for. Det er der så godt ved Battlefield. Enemy kills. Det der er så kedeligt ved Black Ops, der er der ikke nogen hus, man går op i, der er ikke så mange levels. Så spiller man Battlefield, så. Oh my god, I'm amazed. Okay, jeg har en sprungbeacon. Ja, jeg kommer lige om lidt. Skal bare Jeg lige tror lige, jeg tager SMAV i stedet for... Jump! Out of the window. fuck. Fuck. Okay, jeg har et hus, Nico. Det house. Der er nogen oppe i det. Der er jo nogen over i den anden side. Jeg kommer. Storm! Jeg siger fuck det her, jeg går for tanken. Gør du det? Så Ja. kommer du lige og henter mig foran vores hus, ikke? Ja. Så skydiver jeg lige ned. Er du klar? Kan du se mig? Jo. Jeg skal lige have smadret noget af vinduerne, så jeg lige går op ud. Er du klar? Okay, er du klar? Du skal nok skynde dig nu, Nick. Okay. Pis! Nu kan jeg ikke få kanonen, mand. Fuck lortet.
Om du dør det mindst ikke. Hvor er det? Man kan godt reparere sine egne vehicles. Må den ikke jeg hopper ud og reparerer? Du tager den. Fuck, jeg døde. Jeg blev skudt så hårdt. Der er ild i den. Jep, skynd dig! Der. Skal nok. Jep! Der. Hvor langsom. Det ved jeg godt. Er den helt destroyed, eller hvad? Ja. Ej, jeg gider ikke spille Battlefield mere. Vi spiller den her færdig. Det er fint. Det gør vi. Jeg ved ikke, hvad ellers skulle spille. Nu spiller Crysis. Let's play! Har du lige set den der MAV, der de har sat op? Nej. Her er nu. Fuck, vi er egentlig bare det dårligste hold. Nej, jeg gider ikke det. Er du syg på det, mand? Alligevel. Det gjorde den ikke. Hvad? Det gjorde den. Nej. Det er ligesom dig. Nej, det var kun sidst. Ej, jeg glæder mig så meget til at se, hvor meget. Er du stadigvæk inde, eller hvad? Ja. Jeg dræber og bliver buttfucked så hårdt. Det var ikke så sindssygt, det der, hvis der er nogen, der spørger. Har du Crysis 3 egentlig? Nej, Det stod der, stod. jeg har stadig betaen liggende. Den kan man ikke spille med. Ja, det ved jeg godt. Det er irriterende. Burde købe Crysis 3. Det spilles. Så lader vi lige dobbelt op i Crysis. Det vil jeg spille. Det vil du så gerne spille. Ja. Jeg ved bare ikke, om jeg spiller multiplayer og singleplayer. Fuck, det er bare... Nogle af de der missioner i singleplayer, de er bare chok. Ja, det er virkelig det. Ja, de der fucking stalkers der. Du ved, der er også singleplayer nu. Ja, det er godt. You don't say! Jamen det. Jeg skal installere fraps. Køb det. Du optager jo. Det er spændt stadigvæk. Jeg er nok det er vi godt. Dobbelt op uden Nico. Det er jo ikke sjovt, hvis vi ikke har lyst til det. Eller jeg ikke har lyst til det. Jeg har lyst til det. Jeg fik sgu en sms der. Så skriver Hansen, så kører man sgu på ferie. Yep. Ja. Det kan også godt være, at vi kan være sammen i dag. Nej, ikke det. Nå! Så det gider du alligevel ikke. Nej. Fuck det. Og har du set den nye Minecraft update? Ja. Jeg har ikke interesseret mig en skid for updatesene. De sidste 2 updates. Men nu er jeg så interesseret mig for det, så nu har jeg startet en verden. Okay, for nu bliver det spændende. Nu kan jeg fandme godt installere det.
nemlig. Join match. Hunter mode, den er så fucking god. Airport, yeah. Fuck. Oh, fuck for godt. Fuck så godt. Ah, fuck. Enemy kills. Den her map her, den har jeg aldrig været i før. Hvad hedder den? Williamsburg. Okay. No bow and no rhino. Max ping 200 admin. Okay. Det er svært at leve op til, må man sige. Not. Fuck, grafikken den er fed, mand. Men der skal lige skrues ned. Svær. Og der var no lag på den her bane. Love on this bane. Sådan der. Insta action med Hansen. Yep. Og man bliver sgu kaldt Junkboy hele tiden, du. Youngboy! Det er for færdigt. Skinboy! Og til jer, der ikke ved det, så er Hansen Skinnyboy. Når det ikke kender Nicolai Boy / Boulderboy. Kan jeg vide hvorfor? Det er altså ikke noget, jeg selv har gået med til. Nej, det er bare noget begyndt. Ja. Du sounds. Pølsemixen. Hvem var det? Det var bare mig, der ramte. Nej, så dør jeg! Det undrer mig virkelig, at han bliver nødt til at skrive til mig, før at han skal afsted. Hvad? Why? Det er ikke. Undskyld. Youngboy, jeg skal sgu på ferie. Ej, Det skal jeg også på. skal du Jeg aner ikke, hvornår jeg er ligeglad, jeg er bare på ferie. Og der er internet! Lulu. Internet! Jeg har været et sted hen før, hvor der var not on internet. For helvede, Hansen, lad nu være med at skrive til mig. Jeg prøver faktisk. Nå. Så læser vi lidt i Game Reactor. Nick. Den er så OP, den der ringetone der, mand. Nick. Hvad? Jeg har prøvet Battlefield 4. Nej, du har. Alfaen. Jeg lyver Download ikke. det. Den der BF4 for free, eller hvad? Nej. Det vil jeg få, jeg. Hvad hedder det? Jeg blev valgt og 124 andre til at spille. Hvorhen? En fra Oregon. De har valgt sådan tilfældigt 124 spillere. Jeg tror ikke på. Så lad være med at tro på det. Og du skulle optaget. Hvis det er så. Ja, det skulle jeg, hvis det var, jeg ikke havde 18 megabyte med der. Kæft, du kunne have fået så mange viewers på det, mand. Ja, det kunne jeg. Er du syg hovedet? Kan du stadigvæk spille det egentlig? Nej. Det opgik i år. Opgik. Det er så fail, det er. Jeg har været for doven til at filme det sidste stykke tid, så. Hvis du havde 18 gigabyte, skulle du stadigvæk optage. Ja, nu sagde jeg også 18 megabyte. Nå. Ja, det
har jeg på videoen endnu. Har mig sige Nokia på video. Kæft, hvor interessant. Fuck! Rage quitter. Før banen slutter. Rap. Nej, vi skal først lige sige hej hej. Hej. Ja, jeg får den at gå give mig. Ses.